Jeg starter med at påføre en BB cream, som jeg lægger jævnt fordelt i hele ansigtet. Hvis Simone ikke har brug for særlig meget dækning, så laver jeg det bare med BB cream, fordi den ikke dækker så meget, men oven i købet giver en masse fugt. En BB cream kan du både lægge med en børste, en make-up svamp eller fingrene. Alle tre ting duer lige godt. Når jeg har påført denne BB cream, vil jeg nu begynde med concealeren. Jeg starter med at lægge det under øjnene, og dernæst under næsen, og lidt på hagen og ved diverse urenheder. Nu vil jeg så begynde at blende concealeren ud, og det er vigtigt, at man er lidt forsigtig, da det altid er ømme områder i ansigtet. Især under øjnene skal man være ekstra forsigtig. Concealeren ved øjnene dupper jeg ind på huden. Det giver et pænere resultat, og plus at huden ved øjnene er meget mere skrøbelig, derfor dupper jeg. Jeg vil nu lægge en puder. Det er egentlig bare for at sætte det hele, så det ikke kører rundt i løbet af dagen, men lige så meget for at gøre huden mere mat, så den ikke skinner. Puderen fordeler man også bare jævnt i hele ansigtet, så det ikke ser kæret ud på nogen måder, og det hele skal bare se naturligt ud her. Nu laver vi det trick, som man kalder fiskemund. Det gør vi for, at vi kan lægge vores bronzer for at konturere ansigtet, for at det skal se lidt smallere ud. Derfor suger man kinderne ind for at finde ud af, hvor det præcis skal ligge. Det skal lægges under kindbenet, og hverken for langt ned mod munden eller for langt op mod øret. Nu er vi så nået til blushen. Her smiler vi bare for at fremhæve æblekinderne, og det er der vores naturlige smil som regel vil ligge. Ved at lægge blushen dupper vi bare lidt, det gør nemlig farven mere fremhævet. Her bruger vi en highlighter. En highlighter bruger man for at fremhæve alle de højeste punkter i ansigtet. For eksempel her på kindbenene, vi bruger det også på næseryggen og på amorbuen. En flydende highlighter bruger du ved at duppe et på huden, da det igen fremhæver farven og lægger sig pænt oven på huden og ikke ned i, så det hele ser kædet ud. Vi er nu nået til øjenskyggerne. Her starter jeg med at prime begge øjenlåg. Det gør sådan, at øjenskyggerne vil holde længere og bedre. Her påfører jeg den første øjenskygge. Det er bare en helt almindelig lys øjenskygge, og det er egentlig bare for, at vi får hele øjenlåget ens. Nu tager jeg en lidt mørkere jordfarve og lægger den i globelinjen. Globelinjen er den linje, der er mellem øjenbryn og øjenlåg. Det man gør med børsten her er at blende. Det er vigtigt, at man blender hele tiden, for at farverne ikke ligger oven i hinanden, men blendes ind i hinanden. Ved at lægge en mørkere farve her, får vi en skygge, som bliver fremhævet. Her lægger jeg en endnu mørkere farve i det yderste væg af øjenlåget. Det gør igen bare, at det hele ser lidt mere dramatisk ud, og der kommer en naturlig skygge. Igen er det meget vigtigt, at vi blender hele tiden, for at det hele kommer til at se naturligt ud, og ikke for overdrevet. Simones øjenbryn er naturligt mørke, derfor udfylder vi dem kun en lille smule med en lidt mørk øjenskygge. Det gør vi bare ved at stryge en pensel igennem med lidt skygge på, og det kommer bare til at se helt naturligt ud. Her bruger jeg så en tør highlighter, altså en helt lys farve, vi lægger under brynet, for at få det hele til at blive fremhævet. Brynsbenet vil gerne træde mere frem i karakter, og derfor lægger vi en lys farve for at fremhæve det. Vi highlighter også begge øjenkroge, for de træder mere frem, og man får mere øje på dem. Vi er nu nået til mascaraen, og vi starter med at bukke begge øjenvipper. Da Simone har meget smalle øjne og rigtig korte øjenvipper, bruger vi denne teknik ved, at hun blinker ned på børsten. Det gør det lidt lettere for mig og for hende. Dette er så det færdige resultat, og jeg er rigtig glad for, at I så med. Hej hej!